Hey! Vi skal lave en challenge, og det er, hvor lang tid Sebastian er om at drikke den her minimælk. Fyldt. Åbne den. Og vi har stopper her. Ja. Hvad tror du? Hvor lang tid tror du er om? Halvanden minut? Så lad os se, om du kan slå den. Slå halvanden. Okay. Når jeg tager den første slurk, så starter vi. 3. Den er begyndt. Tiden går. Halvanden var nok for højt. Han er snart færdig. Så, den er tom. 21 sekunder. Han slog halvanden minut. sådan stort. Måske lidt overdrevet. Jeg troede ikke, jeg var så hurtigt. Men man bliver tørstig af dem her. 21,5 minutter. Det er sgu meget godt. Skal vi også lige tage tid på, hvor hurtigt du er med at spise en Oreo? Nej, for satan, nej. Det kan han ikke. Nej. Skal jeg prøve? Ja, nej. Det er mine. Nå. Men det er godt. Det er vandkendt. Okay. Vi ses.